Aarhus Rundt. Den gule sløjfe med teksten "Støt vores soldater, ses og alt". Flere og flere vil vise, de støtter de danske soldater og deres pårørende. Man bidrager samtidig med økonomisk støtte. Overskuddet fra salget af produkter med den gule sløjfe går direkte til støtte for de danske soldater og deres pårørende gennem familienetværket. Vi talte med formanden Michael T. Jensen og Stig Helstern, som producerer og udvikler på ideen. Jamen, det startede jo med sådan en magnet som den her, som vi lavede 500 stykker af for et par år siden, og vi opdagede så, at de gik som rigtig, rigtig varmt brød. Efterfølgende, der har vi jo så fået lavet sådan en lille pind som den her, som man kan sætte heroppe i reversen, ligesom jeg har her. Og så har det jo eskaleret derudad lige siden, kan man sige. Og jamen, i dag der er jeg så tilbage i Aarhus, hvor det hele det faktisk startede, i og med at da vi gik på gaden med vores magnetsløjfe, fik jeg en henvendelse fra Aarhus Handelsstandsforening, hvor der var en 30-40 butikker, der godt ville være med til at så sælge magneten og så den lille pind til reversen. Og nu sidder vi jo så her og har en masse ting, der er blevet produceret sidenhen, og vi skal jo så finde ud af, om der er nogle flere af de ting her, vi skal have ind på vores webshop, som hedder www.støtvoressoldater.dk. Overskuddet fra salget af de gule støttesløjfer og Støt vores soldater, dem bruger familienetværket jo til at så gå ind og så støtte pårørende og soldater med. Blandt andet så giver vi pengene til 3 fonde, som giver pengene ud til, eller deler pengene ud til soldater, som er kommet fysisk eller psykisk til skade. Og så giver vi dem også til nogle fonde, som også går ind og så støtter efterladte til soldater. Og i år der har vi solgt for 1,7 millioner kroner cirka, og ud af de 1,7 millioner kroner har vi kunnet donere cirka 1 million kroner væk allerede på nuværende tidspunkt. Jamen, ideen opstod jo ved, at man i USA jo har en gul sløjfe i forvejen, hvor der står Support Our Troops. Og der tænkte vi så, at vi ville prøve så, i stedet for at opfinde en dyb tallerken, så ville vi kopiere den gule sløjfe og så lave den om til en dansk, og det har vist sig at være en kæmpe succes. På Jysk Emblemfabrik er vi naturligvis meget glade for at være med til at udvikle den gule sløjfe og alle de her produkter, som ligger på hjemmesiden støtvoressoldater.dk. Og det er da også med stolthed, vi kan sige, at vi har været med til at sende så mange penge videre i systemet til familienetværket og til soldaterne. Og vi opfordrer til stadighed besøgende på hjemmesiden til at komme med nye forslag til produkter, som kan bære den gule sløjfe. Så gå ind på støtvoressoldater.dk. Familienetværket er jo et frivilligt netværk, som består af pårørende til udsendte soldater. I familienetværket der har man så mulighed for at kunne gå ind i nogle lukkede debatforer på en hjemmeside, der hedder familienetværk.dk, og der kan man så gå ind og så drøfte alle de ting, man har lyst til at snakke med andre, der står i samme situation som en selv. Og det er der rigtig, rigtig mange, der benytter sig af.